det kræver jo også, at man regner med noget, der hedder reinkarnation. Fordi man kan ikke modnes på et enkelt liv. Altså, der er nogen, de bliver aldrig særlig gamle. Der er nogen, de har så travlt med at skulle overhovedet overleve, at de har faktisk ikke særlig meget. Altså, det er opgaven i sig selv, det er at overleve, ikke? Og så er der ikke rigtig sådan overskud til at gøre så meget andet. Så altså, man kan ikke nå at modne sig som åndelig personlighed på et enkelt liv. Altså, så kan man også sige, hvad er der egentlig, altså, er der så overhovedet noget, der hedder retfærdighed? Altså, et begreb som retfærdighed kan jeg heller ikke få til at hænge sammen med noget, medmindre man kalkulerer med reinkarnation. Så kan man begynde at tale om, at der måske nok er noget, der hedder retfærdighed. Altså, for alvor retfærdighed. Fordi der foregår jo rigtig mange uretfærdigheder, og der er rigtig mange uretfærdigheder, der aldrig bliver retfærdiggjort på noget tidspunkt, fordi så er folk døde og borte, ikke? Så er de her ikke mere, og så bliver det bare historie, ikke? Og så er det jo stadigvæk en uretfærdig ting, der skete, og den bliver bare aldrig løst. Men mindre man tænker reinkarnation ind i det, så har man mulighed for at skulle kunne vende tilbage for at forsone sig og tilgive og gøre godt igen og alle mulige andre ting, ikke? Altså, så har man de der muligheder. Og så kan man begynde at snakke om retfærdighed. Så giver det faktisk mening. Ellers giver det for mig at se ingen mening. Så er livet vitterligt absurd. Altså, så er det absurd. Jamen, det er et godt ord. Så er der jo ikke mening med det, fordi så er det jo, jamen så kan de rige snyde de fattige og alt det der, og eller den kloge snyder den mindre kloge. Og man er dum, hvis man ikke gør det, fordi der er ikke noget højere i det. Og så er det bare helt fint, fordi der er ikke nogen du skal ikke stå til ansvar, der er ikke nogen konsekvenser egentlig. Der er ikke nogen konsekvenser. Og så bliver det et meget fattigt og meget afstumpet billede af, hvad livet egentlig er for noget. Fordi jeg har kun én gang, så jeg skal bare udnytte det så godt jeg kan, og så kan det ellers bare være fuldkommen lige meget. Det appellerer jo til ego i den grad. Det gør det nemlig, hvis man har ideen om, at man bliver reinkarneret. Og så har man rent faktisk et ansvar. Og så har man en bevidsthed, man har sin tanke og sin vilje, som man skal lære gradvist at kunne håndtere de der ting. Og det er jo ikke nogen nem sag. Det er jo noget, man kan bruge rigtig meget tid på. Fordi vi er jo underlagt drifter og instinkter, og den astrale genpart, ting man har arvet og tillært, og det er ikke alt sammen det hen. Det er ikke hensigtsmæssigt alt sammen. Man skal faktisk også aflære rigtig mange ting, man har lært, fordi at man troede, det engang var godt, men det er det bare ikke. Det skal man så aflære for at lære noget nyt, og det er en kæmpe proces. For eksempel begær, ikke? Ja. At det er meget primitivt hos mig. Ja. Fordi det er bare, jeg ønsker det her, fordi så vil jeg få det bedre. Og det er igen det der attachment, du tillægger dig. Hvis jeg får det, så bliver jeg lykkeligere. Det skal være din ejendom. Du skal have konsumeret det. Ja. Det er den største illusion, der findes overhovedet. Det er illusionen om lykke. Ja. Men det er jo noget med også at omdefinere, hvad lykke egentlig er for noget. Det i virkeligheden er en tilstand, og ikke så meget noget, man ejer. Så lykken er jo nok mere noget helt andet. Jamen, du rammer plet hos mig, når du siger, at det er en tilstand. Ja. Tolle snakker også om en tilstand. Ja. Han siger, at det er en energimæssig tilstand i en meget høj frekvens. Ja. Ja. Fordi det er der, du glemmer din smerte, og du glemmer alt. Du er væren. Du er blevet til væren. Ja. Du begærer ikke længere noget. Du ønsker ikke, der er et andet sted hen. Du ønsker ikke, du var en anden. Du tænker slet ikke over, du er langt over de der problematiserede spekulationer. Du er bare. Og hvis så var et my af et sekund, så er det en lykketilstand. Det er noget, der bare sker. Og jo mere åndelig moden man bliver, jo mere er man klar over, at man kan skabe et liv, som appellerer til den tilstand. Og det er netop ved detachment. Ikke følge menneskeskabte illusioner og form. Finde sin egen indre kerne. Dvæle ved sine goder. Arbejde med sine svagheder og fejl. Og at det gør vi alle sammen, fordi ingen er fuldkommen hernede. Den tilladelighed over det, at det ikke mig, der er dum og ikke kan bruges til noget. Nej, vi alle sammen har det sådan. Hvis den erkendelse, den kommer rigtig ind i hjertet, så vil vi se, tror jeg, på vores problemer og vores ufuldkommenheder på en helt anden måde at vide, det er noget, vi skal arbejde for. Gennem vedholdende erkendelse, bearbejdelse og formål for de her ting, kan man udvikle sig. Og der har du tanken og viljen igen, ikke? Jeg tror, det er det, der er læreprocessen. Det er at finde ud af, hvordan de ting, de hænger sammen. Hvordan kærligheden, den kan udtrykke sig på et utal af måder. Og kan rumme og favne og imødekomme. Og i kærligheden er tålmodigheden, tolerancen, overbærenhed, tilgivelsen, you name it. Det er det. Og alt sammen for mig er lyset. Alt det her er lyset. Og det er ikke engang kærlighed og tålmodighed. Det er ét.
Ja. Det hele er ét, og det er lyset. Det er hernede, vi dissekerer, ikke? No. Det er her, vi laver teori om kærlighed, og en anden teori om tolerance. Ikke? Det er hernede, vi adskiller tingene. Ja. Men det er også der, hvor lykken er jo også, hvis man føler sig i samklang, eller oplever at være i samklang med resten af tilværelsen, og med andre mennesker, og med det guddommelige, og med livet som sådan, ikke? Altså det tror jeg også er lykken. Ja. Altså det er, når man oplever den der samhørighed, eller forbundenhed. Ja, jamen jeg er enig. Ja. Bare at lykken er det er energiform, vi snakker om. Jeg gerne vil have, vi snakker om. Ikke? Fordi når jeg siger, at det er en tilstand, så er det noget, der er konstant i bevægelighed. Ja. Det vil sige, at det kommer og går. Den forsvinder igen. Og accepten af, at den forsvinder igen, skal også være til stede. Fordi ellers begynder vi at jagte den. Ellers vil vi eje den. Ja. Og så er vi tilbage til begæret og alt det der andet. Og så går det bare et stykke af sig selv. Ja. Altså, hvor mange gange har jeg ikke mediteret og fået en eller anden skyhøj følelse af noget, og så vil eje den ved at gribe fat i den. Ja. Og i det øjeblik, jeg har gjort det, siger det bare, ikke? Ja, det er rigtigt. Og vi har lige siddet og snakket om, og blevet enige om, at alt opstår gennem den guddommelige tanke og vilje. Ja. Og hvis vi ikke engang kan holde en tanke i sekunder, hvor er vi så? Ikke? Hvem er vi? Ja. Men vi er guddommelige, og det skal nok komme en dag. Vi er skabt i lyset af en guddommelig tanke og vilje. Så på den måde, lige meget hvad der sker, så vil vi nå dertil. Ja, men der er det også fantastisk at tænke på, at hvordan Gud bliver beskrevet i Vandre med lyset, som den, der... Altså han kan jo fastholde hele universet i sin tanke. Det er jo fuldstændig vildt at tænke på, ikke? Ja. Altså, at det kan lade sig gøre. Og vi kan jo dog nok selv fokusere på bare en enkelt lille ting, uden at blive distraheret i løbet af ingen tid, så man bliver distraheret. Og det vandrer frem og tilbage. Tankerne kommer og går, og de forsvinder, og hvor lærer nu den? Nå, der, og så kommer der en ny ting. Altså, det er jo virkelig mere eller mindre kaotisk nogle gange. Og det synes jeg faktisk er rigtig vigtigt at snakke om os. Vi er så små. Ja. Vi kan ikke koncentrere os 10 sekunder ad gangen om én ting. Nej, det er jo super svært. Altså, det ved enhver, der har prøvet at meditere. Ja, præcis. Altså, at man behøver ikke engang, altså det er faktisk rigtig svært, ikke? Det kommer og går helt. Og det handler jo for os tit og ofte netop, altså teknikkerne handler også tit om bare at lade det glide forbi, ikke? Ja. Fordi hvis man er nødt til at træde tilbage, altså bare lade det, bare prøve at gå ind i den der væren, ikke? Og så, men så det er jo en opgave, ikke? Altså det er jo det, der er svært, ikke? Og det er en rigtig god træning, fordi det er den vej, det skal gå jo. Jeg synes, de buddhistiske lærere har mange gode teknikker, som man kan lære rigtig meget af. Ja, og tak til hinduer og buddhister, og tak til Tolle, fordi nu er det blevet et ejerskab i den vestlige verden. Men det, der også kan siges, når vi snakker om reinkarnation, det er karmaen. Ja. Og du snakker om ansvar for sig selv, ikke? Jo. Fordi hvis vi ikke vil høre på det, så må vi føle på det, ikke? For gengældelsesloven eller karmaen, den er mekanisk. Ja. Du skal miste, hvad du har vundet på et falsk grundlag, ikke? Ja. Gengældelseslov er faktisk et rigtig godt ord, fordi tingene bliver gengældt, de bliver udlignet, og når de er udlignet, så går de i nul igen, så bliver det neutralt igen. Det er afbalanceret. Ja. Og så kan vi videreudvikle os. Ja. Men der er jo, altså, men det er den rå, automatiske, brutale, mekaniske sådan, måde at lære på. Ikke? Men der er også den, der hedder, at man kan forsone sig, altså man kan tilgive, man kan angre, man kan prøve at gøre tingene godt igen, og så videre. Ja. Altså der er tilgivelsen er jo det er jo det, de kalder genvejen. Altså man er i stand til at kunne erkende de ting, man har fejlet med. Og det er okay. Vi fejler jo alle sammen. Der er jo ikke noget forkert i det. Det er meningen, vi skal lære. Ja. Det er det, man lærer af. Ja. Altså man opdager, at ens fejl faktisk også det er jo læreprocesser. Ja. Altså, det er der, man bliver klogere rent faktisk. Men at man også er i stand til at kunne tilgive hinanden, det er jo kærligheden, der kommer ind der. Altså, det er jo en helt anden måde at omgås de der konflikter på, eller problematikker. Ja. Så der er jo flere muligheder. Det kan jeg også godt lide ved Vandre med lyset, at det ikke bare en hård karma-lov. Altså, du kan faktisk vælge at gøre det på en anden måde. Altså, hvis du er i stand til at kunne ville indgå i at erkende, at man har fejlet, ikke? Ja. Og forstå, at ens fejl ikke behøver at være verdens undergang, men at det rent faktisk er læreprocesser. Og at du faktisk har mulighed for at kunne gøre tingene godt igen. Du kan ikke ændre på det, der er sket, men man kan jo ændre på den måde, man forholder sig til det på. Ja. Og man kan også komme den anden i møde. Det er ikke sikkert, at den anden har lyst til at tale med en, men man kan i hvert fald gøre sit til, at det kan ændre sig til noget, der er bedre, ikke? Ja. Så der er muligheder. Og det kan jeg godt lide. Altså,
Det tiltaler mig rigtig meget ved Vandre mod lyset. Det synes jeg er fantastisk. Og det jeg er taknemmelig for ved Vandre mod lyset, det er fordi, at Vandre mod lyset synliggør den åndelige kærlighed. Ja. Og i den åndelige kærlighed er der altid muligheder for, at lyset koncentreres netop gennem tilgivelse, udvikling, læreprocesser, øvelser, whatever. Ikke? Jo, hvad kan man sige? Lysets inderste essentielle kerne er ekspansion. Ja. Og mørkets inderste essentielle kerne er destruktion. Ja. Ja, ekspansion og destruktion. Ja, det er det. Og det er jo lovmæssighedernes, hvad kan man sige, karakteristika, vi snakker om nu. Ikke? Ja. Så derfor er reinkarnationen, den er jo hele bundkassen i menneskenes verden. Ikke? Ja. Fordi det er den, der gør til, at vi har mulighed for at lære af vores fejl. Ja. Og vores kærlighed og bevares. Men at udvikle os til åndelige væsener. Ja. Som er kapable og kvalificeret til at leve selvstændigt åndeligt liv. Hernede er det molekylare, det er rustik, det er hårdt, det er uretfærdigt, der er sygdom, der er lidelse, der er død, der er alt muligt andet. Alle de ting, der skal til, for at den åndelige frø kan gå i spire. Ja. Og jeg snakker stadigvæk om spire, når vi bliver frigivet her fra jorden, så er vi kun blevet en spire. Vi bliver træ engang, og det er det, der er meningen med os. Ikke? Ja. Det er smukt, mand. Ja, det er det virkelig. Pisse hårdt, men det er smukt. Altså. Det er pisse hårdt.